Danmark har jo nogle styrkepositioner, som for eksempel på det handelsmæssige, altså som er helt naturlige at spille ind i det, Nigeria gerne vil. Man kan sige, at Nigeria har en fornyet styrket selvopfattelse. Det er et internationalt hub. Lagos handler ikke bare om Lagos. Lagos handler ikke bare om Nigeria. Nigeria handler om, at det, der foregår i Nigeria, har betydning internationalt. Og de løsninger og muligheder, vi så kan spille ind med fra dansk side, som vil gøre alle mulige andre lande. Se for eksempel, hvad Danmark gør i Indien. Jeg er meget optaget af, hvad danske virksomheder lykkes med i Indien. Hvis vi kan lykkes med det i Indien, så kan vi vel også lykkes med det i Nigeria. Nigerias transformation er afgørende for dem selv og for resten af verden. Og det er, hvad vi kan byde ind med her. For eksempel, så er der jo et kæmpe behov for at få mere elektricitet. Hvordan sikrer man elektricitet? Vi skal have grids op at køre. Der skal være andre kilder end generatordrevet diesel-elektricitet. Solar fylder rigtig meget, altså soldrevne løsninger fylder rigtig meget her. Hydroløsninger. Og så er vi også i den tidlige fase af at tale om, hvorledes vindenergi kan få en større position i Nigeria. Og Danmark er jo pionerer inden for vindenergi, så helt naturligt er det jo også dialoger, vi deltager i, om end det måske stadigvæk er lidt tidligere, og der er mange spørgsmål, der skal løses. Men Nigeria er på føderalt niveau også optaget af det, og der er et EU-projekt, der hedder et Global Gateway-projekt, som også adresserer vind. Der er vi jo også til stede i den dialog. Jeg får jo også tit en bemærkning om, at man kan jo ikke få penge ud af Nigeria igen. Jeg mødes med finansfolk hernede, og så stiller jeg dem de spørgsmål, jeg får hjemmefra. De siger, at det passer simpelthen ikke. Man skal have lokale partnere, som ved, hvordan det fungerer. Man skal have banker med, der ved, hvordan det fungerer. Så kan det lade sig gøre, men det er ofte de måske opfattelser, man bliver mødt med, og der er det jo vores opgave at få lidt fakta på banen, få talt med de lokale eksperter her, der siger, hvad mener I? Og så er der jo en række innovatører inden for det her område, som er lynhurtige til at udvikle løsninger, der fungerer for Nigeria og deres samhandel på tværs af kontinentet. Blandt andet med at få penge til at flyde inden for compliance, gennemsigtigt osv. Det skalapotentiale, som Nigeria tilbyder, der er du nødt til at indlægge en strategisk tålmodighed i din måde at gå til markedet på. Og det er jo noget af det, vi kan hjælpe med, og det noget af det, vi bruger allermest tid på for de danske virksomheder. Vi får en henvendelse. Nogen har ikke været her før. Nogen har heller ikke drevet forretning på det afrikanske kontinent før. Så det er jo meget nyt. Men det, man er tiltrukket af i Nigeria, det Nigeria kan levere, det er skala.